så når man kommer ind til Danmark, hvis man tror, at der er lige sådan, man kommer hjem, at ja, altså, vi har solgt 77 millioner plader og lidt andet, så får man et hurtigt spark i røven, ikke? Det kan du selv spørge Gilles Stallone om. Ej, 54 er det et lande nu. Help! Go away! Hold in. I'm going back to Paris. Some friends to see ya. The European Daily, værsgo her. Saturday, November 7th, det er i dag. Rotterdam Show nummer 1, værsgo. At hotel in person, Lars. National TV 1 from Denmark. Det er ja. Day will Lars follow Lars to his interviews, the venue, backstage, etc. Der står ikke noget med at vække ham. Hvem kan snakke fransk? Nå. Nå, men nu kommer room service. Der er gang i den som sædvanlig. Man får aldrig noget at gøre noget færdigt, fordi der er altid nogle fucking døren. Hello? Ja. Kom ind. Jeg rejste jorden rundt med min far, før jeg var 5 år. Og altså var jeg meget vant til den her cigøjneragtig næsten livsstil, og så det er ikke noget, at det er ikke noget, jeg synes er specielt fedt, men det er heller ikke noget, det tager mig ikke, det gør, altså det er bare noget, jeg er vant til. Og jeg tror, det er et hårdere arbejde i gåseøjne, end folk tror, det er. Specielt tidligere på turnéen, når det er sådan noget med hver dag, med fotosessions, og altså nu, som jeg sagde til dig før, nu er det lidt mere afslappet, fordi det er så langt inde på turnéen, men altså de første par måneder der er der fandme 8 timers interviews om dagen, og så over til en fotosession, så ned til en radiostation, og så det ene og det andet, og det 14 og så videre. Det bliver, det kan godt blive meget, meget stresset, ikke? Men du kan se her, altså jeg sidder her og prøver at spise og sådan noget, så nu banker de på døren igen og så videre, så altså det bliver meget, det gælder om at ligesom holde, man skal være ret tålmodig mange gange, fordi og så sidder man og laver interviews og sådan noget, og så spørger de faktisk det samme om en, altså de samme syv spørgsmål. En time, så er de samme syv spørgsmål, time to, de samme syv spørgsmål, time tre, og så videre, så videre. Altså mange forskellige måder kan man svare på, hvorfor Rock har produceret LP'en, altså det gælder om at holde sig på. Så skal man stå og smile. Hello! Hello, some more friends for you. How are your ears now? What? Yeah, sure. they're still there. It's we do what we can to protect them. We all four, you know, the band wear earplugs. It's nice to be able to hear your kids, you know, playing 10 years if we yeah. make it that far, you know. And just as far as not being very rock and roll, I just think it's really stupid to fuck yourself up, if you know yeah, what sure. I mean. Yeah. Og det var Danmark, og det var Danmark. I spend more time talking about that actually. These days in Europe, then I do talking about Metallica. They are red, we are white. They are Danish dynamite. Yeah, we know. They know. Unfortunately. Yep. And we kicked their ass. Thanks a lot. I min familie, altså min far, som har rejst jorden rundt 97 gange, og så videre, altså han sidder stadigvæk og snakker om sådan en maj morgen ude i dyrehavet. Men altså, når man er dansk, det er sgu ikke noget, man bare ligesom, det er ikke noget, man, når man går ombord på et fly, og så rejser vest på, så lader man det ligge ud i Kastrup Lufthavn. Det synes jeg er skønt. Hej. Hej. Han glemte sine notater, du skal se. Det var alt det, han skulle spørge om. Guns N' Roses, Faith No More, musikfavoritter, Queen. Der var sgu da ikke mange noter. Nå. Du har da flere noter end det, har du ikke? Hvad? Jesus Christ! Skal vi smile igen? 1, 2, 3. Oh, hi! Hello. Hello. Så er kraken kommet. Åh, det må man ikke sige dig. Hej, Tommy. Hej.
Hej. Hej. Hello. How are you? Good, how are you? Say hello to Denmark. Hello. This is Linda. Jeg kraftede med Bjørn Borg, så det var meget skægt. Lige på sådan 2 dage i Washington D.C., der så Bjørn Borg i sådan en striptease bar, og så McEnroe kom ned og så og spille i Washington, og så 2 dage efter kom ham her, Guillermo Vilas. Han kom så løbende og så og spille i New York Giant Stadium der, så der kom alle idoler til mig, og det var bare Jimmy Connors. Imponerer dig? Altså, imponerer dig lidt af sådan nogle... Ja, det kan jeg, der må jeg sige, det synes jeg er meget skægt. Det kan jeg sgu godt lide. Der er det ikke noget med, at jeg skal sidde og sige, ja, that doesn't mean anything. Og det, når alle de kommer og ser, altså, det synes jeg sgu skægt. Altså, jeg er stadig en meget stor fan, både af en hel masse andre bands og så videre. Alle de bands, som jeg ligesom voksede op med op gennem 70'erne, fra Deep Purple til Thin Lizzy, til Queen, til Judas Priest og Black Sabbath og så videre. Og så alle de tennisstjerner. Så er ligesom nu, at man er jeg på samme, i hvert fald i deres øjne, samme bølgelængde med dem. Men det er meget skægt, at man ligesom, som I siger, underfører sig frem, men at man kan, det at være i Metallica ligesom kan gøre, at man kan møde alle de mennesker. Det synes jeg, i stedet for at sidde, som jeg sad der i mine 70'erne ude foran Plaza Hotel og så videre, og sad der, when is Richie coming out og så videre. Og mig og min fætter Stein, vi sad der og ventede på dem, at de skulle alle sammen komme ud af Plaza Hotel og så videre. Så det er meget skægt, at man kan ligesom møde dem. Oh, you're all in that one? Okay. Which one am I in? All right, we'll see in a bit. Rigtig teoretisk set begynder showet klokken 8, men altså vi kan selv. Så vi starter det selv, når vi har lyst. Men jeg må ellers se på noget, så vi skal op og spille omkring om 10 og 10 minutter. Det gør ikke noget at gå op efter at spise en 17 frikadeller eller sådan noget. Hvad spiser I på turen? Jeg kan ikke spise alt for meget, før vi går på. Jeg har sådan en... det er ikke sådan, jeg er ikke nervøs, men jeg har sådan en spænding i maven, eller sådan en ivrig sådan spænding, ligesom når man er dagen før juleaften, eller sådan noget. Ja, det er i morgen, det er juleaften. Altså det, jeg kan lige nøjagtigt få nok ned til at komme igennem showet madmæssigt, og så bagefter showet, så sidder jeg ædre i timeligt. Og spiser, undskyld. Det er ikke så pænt. Har I altså en kok med? Ja, vi har sådan en... hey! Vi har en, han hedder Chef Mark, og ham fandt vi i USA tidligere på turnéen. Han har sådan et, han har sit eget TV-show i North Carolina eller et andet sted, som der, hvor han står sådan hver uge og præsenterer mad på sådan en lokal TV-station og så videre. Så ham harpset vi, og han har taget med rundt her de sidste par måneder og laver sådan forskellige mad og så videre, hvilket er meget fedt. Så kan man få, han lavede biksemad forleden, du. Kraftedeme, der var hjemme sidste gang, der fik jeg, der er det sædvanligt, men nu skal der spises biksemad endeløst. Så kiggede jeg for første gang på ingredienserne der om bag, og så jeg, at det ikke er andet, det er bare lidt bacon og lidt, bacon og stegte kartofler. Say hello to Danish television. Hello, Dan. Hello, Denmark. This is Bob. Nice to see you. We're looking forward to coming. Restroom on the left, food and booze on the right. Okay, thanks. For mig har det været non-stop siden begyndelsen af oktober 1990. Okay. I den her cycle, som ligesom begyndte, da vi begyndte med at skrive sangene til LP nummer 5, så igennem hele det og indspille pladen og så ud og turnere, altså, der hører der til, at vi skal ud og spille mellem 275 og 300 koncerter. Omklædningsrummet eller dressingsrummet. Ja. Det er også med Diamond Head oppe i Birmingham for et par dage siden. Står lige her og tjekker, hvordan det lyder. Prøv at få lidt at spise. Det er ikke rigtig biksemad, men det holder. Is this Danish ham? That's you. It's supposed to be... Nå, der er ikke noget specielt ritual. Vi plejer at sidde herinde og sådan småhygge lidt sammen. Where do you think you're going? It's coming with me. Where do you think you're going, pal? Hey! The fuck do you think you're going? He's just a tour manager. Nu om et par minutter skal vi ned og lave det, der hedder meet and greet. Hvilket er...
pladselskabet kommer nogle forskellige satsfolk ind og så videre, så man lige skal gå ned og sådan shake hands med et par minutter og goddag, og tak fordi I sælger pladerne, tak for alt hvad I laver, og det slap jeg lidt fra. Og så inde herinde i midten, som er her, der har vi det, som vi kalder vores snake pit, hvor der er plads til omkring det her, omkring 150 mennesker, som faktisk står inde i midten af scenen, så vi kan se, at der er fyldt med mennesker normalt. Og folk står så hernede og flipper ud. Så vi spiller faktisk hele vejen rundt, ikke? Og det giver virkelig sådan en fed vibe. Og så er det altså her, så kan man så løbe op. De andre runder, de kan så løbe op her og stå og rive den af heroppe osv. Så er der folk lige nede herunder. Du kan se nede under. Hernede i den her snake pit. Og så kan man altså stå heroppe og spille ud i den retning og stå, og så spille over ud i den anden retning. Så det er virkelig det der med, altså den der gamle idé med, at scenen er nede i den ene ende, og man sangeren står i midten, og trommeslageren er nede bagi, og guitaristen står, altså det har vi ligesom prøvet at fuldstændig sløjfe. Ja, dine trommer, de kan rent faktisk, for det første så kommer de op ad gulvet, ikke? Jo. Når koncerten starter. Ja. Og så kan de køre på skinner, så de kører hele vejen frem. Ja. Og så kan de også dreje. De drejer, ja. Altså det der med, altså han der opfandt, at tromslæren skulle sidde nede bag i helt alene, og sidde og kugle lure dernede. Og altså det er jo ikke så hyggeligt, alle de andre kan løbe ned foran folk, og få en hel masse energi og vibe osv. ned foran. Så det, altså når man har siddet og spillet 250 koncerter i 3 timer per aften, helt op af sig selv, helt alene op nede bag, så begynder jeg at tænke på, at der må være en måde, jeg ligesom også kan komme ned og komme lidt tættere og få noget energi fra folk osv. Vi er meget tættere på en større mængde af fansene osv., så det gør det lidt anderledes. Og i 1992 at prøve at ligesom lave nogle ting, der er anderledes inden for heavy rockens meget snævre verden, det er jo altid skæg at prøve. Så. På det trommesæt, end jeg gør. Jeg har bare aldrig lov at gå ind og spille på den. Jeg sidder altid og spiller på den, og jeg har lyst til at spille på den. Det tidspunkt, der er det sværeste, når man er i en stor gruppe, det er der, hvor folk ligesom begynder at gå de forskellige retninger. Og det har vi været igennem. Det var vi igennem 87, 88, 89, hvor sådan forskellige ting, den ene blev gift, og den anden købte hus 75 km væk fra den tredje osv. Det er jo ikke, hvad jeg mener. Og det stadie kom vi helskindet igennem, ikke? Altså efter vi kom helskindet igennem det, så tror jeg, at vi har meget mere respekt nu for hinanden. Vi er klar over, at alle 4 medlemmer er fuldstændig anderledes personlighedsagtigt osv. Så at det, i stedet for at det er noget negativt, så er det en fordel. Det der fuldstændig vilde der med at kravle op og ned af hotel, korridorer og så videre, klokken 7 om morgenen uden tøj på osv. Det har jo været igennem, og det har vi prøvet, og det var meget skægt, men altså ikke så meget mere, vel? Vi er ikke fuldstændig smadret af narkobar, der længere med sprøjterne ud af arme osv. Altså, vi har det meget skægt, og vi sætter ligesom vores eget tempo med, nu skal vi have så meget fri, og nu vil vi, altså vi er så involveret i alt, hvad der foregår, at vi ikke ligesom sådan nogle dukker, der bare ligesom bliver ført frem og tilbage og så videre. Well, it's rolling! What city are we in? Rotterdam! Can you hear me out there? It looks like Metallica made it back to Harlem one more time, huh? How the fuck you guys doing tonight, okay? As you probably figured out by now, there's no support act out there anyway, is there now, huh? Sorry, maybe we'll bring one back to Harlem next time. You know why we didn't bring a support act for you guys tonight? Because we want to play all fucking night, how does that sound, huh? Shit fuckers.
They like that kind of fucking language, don't you? Say something in Danish, man. Something in Danish. Okay. Say something in Danish. I'll say something. Fisa kusa, fuck. Alright. That's Kirk. Oh, hi. That camera, not that one. Alright. Who the fuck are they? Alright. Kirk Hammett, Metallica. That's me, fucks! Kirk Hammett, Metallica. Fuck, it's scary, man. Kirk Hammett. You know where you are, baby? You're in the jungle, baby! Wake up, motherfucker! Time to die! Yeah. Where'd you get that? So, please promise me... Hey, you gotta look! Please promise me that Diamond Head's not gonna get on stage with us tonight. But let's look at James's spot on the back. Turn around for a second. It's a good one, mate. Yeah! Pop it! What a bunch of great friends. Well, that's the highlight of this evening, and thank you, good night. We'll see you tomorrow. Bye. Alle har gode dage og dårlige dage. Så hvis man en dag ligesom siger ting, der er en fuck off, eller leave me alone, eller noget andet, så er man altså big egotistical rockstar asshole, af den syvende potens, ikke? Og det er svært, specielt når vi, altså, som Metallica, er meget sådan, ligesom folkets band med on the level og så videre. Det er en god, en god øvelse, at ligesom at gå rundt og ligesom prøve at ligesom få kontrol over det, at man ligesom prøver virkelig at ligesom at håndtere temperamentet og så videre. Prøv at sige sig goddag til dansk chance. Prøv at sige endnu en dansk og sige goddag. Sige noget. Hej mor. Hej dansk. Den danske afdeling. Vi har 8 måneder tilbage nu, 7 eller 8 måneder tilbage på turné, og så, jeg lige, som i det møde, jeg sad deroppe i, det var med at rende rundt derude i den fjerne østen og spille Australien og hele Japan og Korea og Thailand og Filippinerne og Indonesien og alt muligt fisk derude, så det er det meste af næste forår og så videre, og så Sydamerika og så videre, så tager vi nok omkring et års tid fri. Virkelig fri. Ikke noget med at ja, altså teoretisk set virkelig fri. Ikke noget med at skrive numre eller indspille eller komponere eller noget som helst. Bare fri, færdig arbejde, farvel og tak. Og så mødes vi igen i nok 94 eller sådan noget, så prøver at lave Metallica-plade nummer 6. Og så ser vi, hvad der sker. Altså, jeg så spørger, altså, hvor tager vi nu hen? Altså, det at sidde nu i 92 og spekulere på, når der kommer ud af os musikalsk i 94-95, når den næste studieplade kommer, altså det er et spild af både bånd og al jeres tid.